gruppe, der kalder sig tøsedrengene. Og i den gruppe er der både tøser og tøsedrenge. Vi skal se tøsedrengene her med en melodi, som de har hittet lidt med i 1981. Så jeg tror, det man er faldet for, det er den søde tekst, kombineret med den søde melodi, tilsat noget så hot som reggae-rytme. Tøsedrengene, sig, du kan lide mig. Du tror ikke, jeg har prøvet det før. Det er lige når jeg de bag jeg har. Og det undrer dig, at jeg ikke tør. Flere chancer med det, end jeg tør. Når jeg har gemt mig væk, er det en gammel trick. Ikke at vise ven. Når jeg tager forbehold, og bliver lidt fjern og kold, og du bliver i tvivl om, hvad der sker. Prøv at sige, du kan lide mig, nu mere end kun med ord. Jeg er blevet skuffet et par gange. Ja, sige, du kan lide mig, jeg siger det så, jeg tror. Det du ved mig, bliver jeg ikke fanget i. Du er altid meget sikker på mig, for jeg bliver ved at sige, hvad jeg vil. Jeg er ikke så forsigtig som dig, men jeg ved også, hvad der står på spil. Tøserne er en af tøsedrengene, Anne Dorte Michelsen og Claus Kjellerup. Bliver der danset til den melodi? Jeg tror næsten ikke, de kunne lade være. Hallo, godt nytår! Så slap nu bare af lidt. Nu skal vi